gamle klokker, som de her, der hænger i Svorslev Kirke, kan ringe på. En morgen, når solen står op, og de ringer, fortæller de om en ny dag og alt det, som vi ikke selv kan planlægge, men som bare kommer til os. Eller klokkerne fortæller om mennesker, der kommer til kirke og møder dem med en forsikring om, at det skal blive en dejlig fest. De holder, når de holder dåb og bryllup i kirken, eller stemningsfuldt, når de holder begravelse. Lyden af stemmer er noget af det, der kan være med til at fastholde håbet, når vi taler sammen om det, vi håber på. Og i 2022 skal vi mødes om temaet Grib fremtiden i himmelske dage i Roskilde. Og her er jeg sikker på, at rigtig mange mennesker vil mødes og tale om, hvordan bevarer vi håbet, hvordan griber vi fremtiden.